som lovet en lille god start på dagen video. Husk, øvelserne kan laves lige så mange gange du har lyst, og i dit eget tempo, og du behøver ikke engang stige ud af sengen inden. God fornøjelse! Bliv liggende i sengen, eller læg dig ned på din måtte, stille og roligt. Og start så med at bukke det ene ben og stræk det op mod loftet. Buk igen og tilbage. Og skift til det andet ben. Og det gør du et par gange her i dit eget tempo. Først det ene ben, og så det andet ben. Tag så begge knæ op til brystet og lige giv dem en krammer. Og vip lidt fra side til side hen over lænden. Og før så begge ben op mod loftet. Hold enten i knæaserne, eller hvis du ønsker et lidt mere stræk, så hold lidt længere oppe. Og sænk begge fødder ned igen. Buk i knæet, stræk igen. Og igen i dit eget tempo, og lige så mange gentagelser du har lyst til. For lige at få lidt gang i benene. Hold så fødderne eller benene i trappetrin. Armene ned langs siden, og lige vip lidt fra side til side igen. Så du får gang i mavemusklerne. Og kør hele vejen ud til den ene side. Kig til den modsatte side. Og få et godt stræk i ryggen her. Og kør så tilbage til midten og læg knæene i sengen eller på måtten til den anden side og kig modsat. Og kør tilbage til midten og lige giv knæene en krammer. Hold så hænderne på knæene og lav nogle fine små cirkler i hver sin retning med knæene. Så få åbnet hoften her. Og igen, lav så mange øvelser du har lyst til, eller gentagelser du har lyst til, og i dit eget tempo. Og prøv også at køre den anden vej igen. Og hold så på knæene og før dem ud til hver sin side. Eventuelt med albuerne i måtten. Eller få lidt mere vægt, så læg armene på indersiden af knæene. Du kan også sætte fødderne i måtten. Og først før det ene knæ ud til siden, og det andet knæ ud til siden. Et knæ ad gangen. Og til sidst før begge knæ ud til hver sin side. Og lige blive liggende et øjeblik. Og kom så over på den ene side og læg knæ og fødder lige over hinanden. Hoften skal stå helt lige. Armene frem foran dig. Og tag en indånding og før den øverste arm op mod loftet og bagud. Her hvor det er vigtigt, at hoften den bliver stående. Indånding, når du kører armen op mod loftet. Og udånding, når du sænker hen over den anden eller bagud. Når du har taget dem, du synes, du skal tage, så læg dig over på den anden side. Igen sammen fødder og knæ. Hoften står lige. Og før den øverste arm op mod loftet. Bagud, så langt det er muligt. Gerne kig efter armen. Indånding, når du kører armen op. Og udånding, når du sænker. Kom derefter op på alle fire. Og tag en dyb indånding. Strid med bagdelen, svej i ryggen, kig op mod loftet. Og på udånding krummer du i ryggen, kigger ned mellem armene. Indånding hver gang du svejer i ryggen, kigger op mod loftet. Og udånding hver gang du krummer i ryggen og kigger ned mellem armene. Og også her lav så mange gentagelser du har lyst til. Og bagefter lav et diagonalstræk
Og du fører den ene arm frem, og det modsatte ben bagud. Spænd godt op i maven, så du holder dig helt stabilt. Og kom så tilbage på hælene og lig. Lad armene være fremme. Og lige slappe af et øjeblik. Eventuelt tage armene lidt længere frem. Og kom hele vejen op og sid på bagdelen. Og forlæng. Sæt begge fødder i måtten i hver sin side. Og her kan du enten holde hænderne i måtten ved siden af bagdelen, eller frem foran dig. Og vipser knæene fra side til side. Og gerne før overkroppen en lille smule længere væk eller bagud. Roter den godt. Så får en god rotation her i ryggen. Og forlæng så benene. Ryggen den er ret. Og kravl stille og roligt ud mod fødderne. Lige blive her et øjeblik, eller så længe du har lyst. Og kom stille og roligt op igen. Tag fat rundt om dine albuer. Armene frem foran dig her, og lige vip fra side til side. Stille og roligt. Og rotation i ryggen igen her. Og sæt så den ene hånd på den modsatte skulder, og den anden på den anden skulder. Lige giv dig selv en god krammer. Og sæt den ene hånd i måtten og før den anden arm op over hovedet, og lige lav en god sidebøjning. Tilbage igen, før den anden arm op. Sidebøjning til den anden side. Og igen lav så mange du har lyst til. Godt stræk på siden her. Og kom så stille og roligt op og sid i skrædderstilling. Og lige tage en dyb indånding. Udånding. Og igen dyb indånding. Hele vejen op med armene. Tilbage igen på udånding. Og en sidste gang. Og så er du simpelthen så klar til dagen.